EU og USA er på vej til at blive enige om en frihandelsaftale. TTIP-aftalen skal stimulere økonomien gennem ensretning af lovgivning. Men er det, der lader til at være godt for virksomheder, også godt for os som borgere? Næsten alle de rådgivere, som aftaleforhandlerne har konsulteret, repræsenterer virksomheder. De beslutninger, der bliver taget, vil have omfattende konsekvenser, og derfor skal vi holde godt øje med forhandlerne. Men det er netop, hvad der ikke sker. Forhandlingerne finder sted bag lukkede døre. Det ligner ikke demokrati. Hvad er på spil? Hvilke interesser står bag den planlagte aftale? Hormonbehandlet kød, klonet kvæg, kyllinger renset i klorin og genmodificering er blevet udbredt i USA. EU forbyder stadig alt dette. Men virksomheder har meldt klart ud. For eksempel har de amerikanske svineproducenters råd udtalt, at det ikke vil acceptere nogen aftale, hvor hormonterapi stadig vil være forbudt. USA har også gjort massivt brug af fracking-metoden til at øge gasforsyningen. Under højt tryk sammenpresses en mikstur af kemikalier og vand ned i jorden. Resultatet er forurening af drikkevand og jord. TTIP lover billig gaseksport. Men til hvilken pris? Og hvem hæfter for de afledte ødelæggelser? Miljøorganisationer i hele verden er imod fracking. I 2010, som følge af finanskrisen, gav USA mulighed for at regulere amerikanske bankers udenlandske datterselskaber. Det skabte vrede hos den amerikanske bankindustri. Men nu har den fundet sig en alliance med EU, der har sværere lovgivning på området. Betydelige forslag om at regulere bankerne er endnu en gang på spil. Opnåede resultater på begge sider af Atlanterhavet er i farezonen. Arbejdstagerrettigheder er blevet hårdt tilkæmpet i vores del af verden. Men i USA er der næsten ingen håndhævede beskyttelsesrettigheder mod arbejdsgivere. Ingen ret til at vælge virksomhedsnævn eller for fagforeninger at indgå i overenskomstforhandlinger. Disse rettigheder vil blive direkte truet ved at åbne op for konkurrence med nye markeder. TTIP vil gøre det muligt for investorer at sagsøge stater via såkaldte tvistbilæggelser, til skade for staten og indbyggerne. Hvis en lov ugunstigt påvirker en virksomheds profit, kan den sagsøge staten for skader på bekostning af skatteborgerne. Og sagsanlæg er meget sandsynlige, da forventet profit påvirkes negativt af miljølovgivning, regler om minimumsløn, højere skat eller forbud mod specifikke produkter. Oveni er det problematisk, at denne slags klagesager ikke vil blive stillet for almindelige domstole. Såkaldte voldgiftsdomstole, bestående af 3 advokater, vil blive brugt, og deres beslutninger er bindende ved international lov. Frihandelsaftaler kan være meget omkostfulde for skatteyderne, hvilket Canada for tiden oplever takket være NAFTA, den nordamerikanske frihandelsaftale. USA og Mexico har også skrevet under. Indbyggerne i Quebec stemte i en folkeafstemning for at beskytte miljøet mod fracking. Derefter sagsøgte et frackingfirma den canadiske regering for $250 millioner for skader. Man kan heller ikke stole på store løfter om vækst, velstand og nye jobs. Eksperter har beregnet, at NAFTA har kostet 700.000 jobs i USA og øget fattigdommen massivt i Mexico. Dette står i stærk kontrast til de fine ord og forudsigelser, som skabte tilhængere dengang og som vi nu hører igen. Vinderne af frihandelsaftalen er udelukkende banker og virksomheder. Vi kan stadig nå at gøre noget. Hjælp os med at stoppe TTIP.